Findes der noget mere mangfoldigt end livet? Men hvad er meningen med det hele? Selvom vi ikke tror på en større plan eller noget overnaturligt, har vi stadig brug for et formål. Det handler om livssyn og om at anerkende fællesskabet som samlingspunkt. Men er der mere mellem himmel og jorden også? Og er det ikke også lige meget? Så længe vi har mere mellem hinanden og mere mellem linjerne. Alle starter et sted, vokser op og bliver klogere og forstår mere. Nogen finder en at leve livet sammen med. Andre tager afsked på deres egen måde. Det er jo vores liv, vores fællesskab og vores undren, der har værdi.